Nå, jamen, halløj. Det er så mit første forsøg på at lave en vlog. Det skulle egentlig have været noget tidligere, men grundet nogle små leveringsproblemer med kamera og mikrofoner og sådan noget, så kommer det først nu. Men ja, så må vi se, hvordan det bliver. Og det kunne da være fedt at se, om det kunne blive til noget vildt. Jeg har jo fulgt med nogle stykker inde på YouTube. Fået lidt inspiration fra diverse. Lidt fra lokalområdet, men også nogle af dem, der er lidt mere etableret. Så nu må vi se. Jeg håber ikke, det giver alt for meget støj med alt det her vinter. Jeg føler, der er rigtig meget støj med hjelm. Men ja. Vi ser. Det kunne være fedt. Om ikke andet, jamen, så får vi da lidt video ud af det. Så. Jeg kan da lige fortælle, at cyklen jeg kører rundt på, det er en Suzuki Intruder VS 1400. Og ja, I skal nok lige komme til at se lidt billede af den, som sagt, når jeg lige holder ind. Fra 93, så ja, en gammel en. En ældre en, den er ikke gammel, men en ældre. Og den har min makker og jeg gået han har primært bygget på den her i vinteren. Og så har jeg gået og hjulpet og været med til at fortælle, hvad jeg gerne vil have, hvad der kunne være fedt. Men ja, det er en lækker en. Som vi nok kommer til at se lige om lidt, så kan den sgu noget. Men det er en fed proces at være med i det, helt sikkert. Det er med at gå og være med til at designe lidt, hvordan tingene kan komme til at se ud. Der kommer lidt flere ændringer her på et tidspunkt. Blandt andet skal jeg have et andet styr på. Det er lige til den brede side. Og så lige lidt for lavt, så jeg sidder og falder lidt sammen i ryggen. Der kommer et højere styr, men stadigvæk også okay bredt, så det ikke bliver sådan en cykelstyr, man kommer til at køre med. Men ja, der er jo altid små processer i det her, så det er jo det fede ved det. Man kan altid gå og lege lidt med tingene. Bare det med at komme ud og køre, det er sgu det vigtigste. Det giver ro til hovedet. Det gør det helt bestemt. Bare det at nyde. Det kan sgu noget. Det bare tuller rundt herude på landevejene. Det er fedt. Så kommer lidt rundt på de til steder, man ikke altid lige får set, og så oplever man sgu lidt mere, når man sidder her på 2 hjul, end man sidder på 4 hjul, og bare sidder og har tendens til at falde hen. Man er lidt mere opmærksom. Det kan sgu noget. Ja. Men som sagt, så har jeg ikke det helt store manuskript for dagen. Jeg vil bare tulle lidt. Vi får startet det her op.
Og så kan det da være, at der kommer lidt mere dybsindigt med tiden. Men primært det er jo egentlig bare at få optaget nogle film og ja, få lagt op og så blive dus med det her. Nu ryster lidt. Blive dus med det her og sidde og redigere film og få det lagt op på YouTube og sådan noget. Så det skal der også leges lidt med. Det er også en ny verden. Det er aldrig for tidligt eller for sent at starte på noget nyt, har jeg hørt. Men jo, turene de kommer til at være mig selv. Det kommer til at være med andre. Jeg er med i et kørefællesskab, der hedder Border Riders. Her fra det sydjyske. Primært Haderslev og så sydover. Jeg har kørt med en 4 stykker derfra nu, så ja, det bliver også spændende at møde en masse mennesker derfra. Og generelt bare komme ud og møde en masse mennesker. Det er vildt, hvad den her MC-verden den kan af åbent folk, der bare hilser på en, når man står et eller andet sted og får lige sparket lidt dæk, og det er vildt nok. Det er fedt. Selvom man aldrig har mødt hinanden før, så kan det sgu noget. Men hvor kommer man til at møde hinanden igen? Jamen det er jo endnu federe, fordi så har man set hinanden, og så falder man hurtigt i snak. Man kan være noget senere event, men ja, for det jeg har oplevet indtil videre i hvert fald, det er sgu vildt nok, at folk de tager imod en med åbne arme. Det er fedt. Det kan sgu noget. Så, ja. Så jo, den helt store forkromede plan, den har jeg ikke i dag. Jeg skal bare hjem fra arbejde. Hjem og lave huslige pligter. Projekter, der skal ordnes. Så, men det kender vi jo. Med hus og have, så er der nok at lave. Jo. Det er jo ikke fra den bedste side af. Det kunne da være bedre. Men igen, det her med at køre i banesol, det er satan ned med mig også varmt. Det er helt vildt. Nu sidste par gange jeg har været ude at køre, der for filan. Det har sgu været til den varme side. Så det her sol, den titter lidt frem indimellem, det er sgu også lækkert. Jeg tror, vi har under 20 grader, men lige tæt på. Det er fandme lækkert. Det er det sgu.
det er så banditten. Det sorte bæst. Og ja, der er ikke så meget at sige. Det er fandme en lækker cykel. Suzuki Intruder VS 1400. Gjort lidt ved. Det kan noget. Selvom jeg har en bedre halvdel, der synes, at hun føler sig lidt snydt, da jeg har valgt at lave mig en EG-cykel, det vi kalder det. Det er sådan, det er. Vi skal jo have lidt frihed derude. Så. Ja, så var det ikke så længe, så er jeg faktisk ved at være hjemme af. Men som sagt, det er et forsøg. Det er min første motovlog, som det så fint hedder. Og ja, kom over saven det her ujævn der. Så er det hjemme at prøve at sidde og redigere det her lidt, se om der kan komme noget ud af det. Det bliver så den næste opgave. Men må ikke, der nok skal blive strikket et eller andet sammen. Og ellers så må jeg hive for satan. Undskyld mit franske. Ellers så må jeg jo hive fat i nogle af de andre, som har lidt mere styr på sagerne. Og jeg så lige en af filmene, mens jeg lige holdt pause her. Det kunne godt være, at jeg skulle finde et andet sted til den mikrofon eller et eller andet. Jeg synes godt nok, at der er lidt vindstøj, men det kan da være, at der er nogle indstillinger, når man først går i gang med at redigere, at man kan reducere lidt på det. Jeg bruger sådan en DJI Mic Mini 2, tror jeg den hedder. Så hvis der er nogen, der har nogle idéer til, om man kan reducere vindstøjen, så sig til. Men, ja, men som sagt, så er jeg ved at være hjemme af. Så småt. Men ja, hvis du ser med, så giv et like, og hvad fanden det end hedder, så subscribe og gør ved. Så vil jeg da prøve at få lidt mere ud, når det er. Jeps, så er vi ved at være ved vejs ende. Hyggelig lille tur igen. Men tak fordi du så med. Og ja. Smid gerne nogle kommentarer om et eller andet. Ja. Tak fordi I så med, folkens.
og ja, vi ses næste gang. Ha' en god dag. Hej.